Det næste, vi skal tale om, det er en stor nyhed i min verden, i hvert fald. Det er, at her på mandag, der udkommer den her bog. Og fordi jeg der ikke lige kan se den så tæt på, og måske ikke følger mig på Facebook, hvor jeg lige nu spammer lykkes omkring mig, så har jeg skrevet den her bog, som hedder Eftertro. Og ikke overraskende, så handler Eftertro ret meget om foreningen Eftertro, som er den her nye forening, som vi lavede i artistisk selskab Regi, men egentlig sørgede for at blive sin egen ret hurtigt, som er et rådgivningsnetværk for folk, der har forladt religioner, alle mulige forskellige, fra mormoner til Scientology og islam og Jehovas vidner. Og selve bogen her vil jeg da lige fortælle lidt om nu, de næste 8 minutters tid, inden I skal møde et par mennesker fra Eftertro. Første halvdel af den er personberetninger fra 9 mennesker, der har forladt forskellige religioner. Og det er, som nævnt, altså i Pinsekirken, Scientology, Jehovas vidner, mormoner og islam. Og så kan man lige så stille, når man læser de historier, godt se, at der er meget naturligt mange røde tråde og mange ligheder, de har til fælles. Mange af de her mennesker, de har alle sammen haft 2 forskellige ting at slås med. Et, en tro, de havde svært ved at forlige sig med, eftersom den samtlige gange ikke rigtig passede overens med virkeligheden. Det er jo som oftest det, der er ballade med dem. Og dernæst har de også haft nogle ting at slås med familien. Altså den sociale kontrol og alt det, at det at forlade din tro, det at droppe den her forkerte udlægning af virkeligheden, kunne koste dig dine forældre eller børn eller andet. Eller også kunne du også bare blive kigget grimt på, hvis det drejer sig om Pinsekirken for eksempel. Dernæst, så den anden halvdel, det er så en fordybelse i de forskellige problemstillinger. Jeg ser de 2 store her, altså de familiære og den sociale kontrol, og så selve tvivlsprocessen, og hvor svært det er at arbejde med den kognitive dissonans, og med hvad man så skal, hvis ikke det er forklaringen på verden, hvad så? Og så møder man sådan nogen som os, siger, jamen der er ikke nogen mening med den, og vi aner ikke noget som helst om den faktisk. Så er det jo også klart, at vi tilbyder ikke noget super fedt alternativ. Når der sådan på den ene side er, her er din mor og far, og 100% af forklaringen på verdens indretning, og vi andre er sådan lidt, vi drikker bare hver for sig, og vi ved 4% af det hele. Så er det klart, vi står ikke med noget godt produkt i den konkurrence der. Men jeg har især været glad for de fordybende kapitler, og især også et kapitel med lektor Jesper Sørensen, som er en mand, der har studeret religion fra et kognitivt perspektiv, og virkelig borer ned i, hvorfor det er så skidesvært at gå fra en overbevisning til en anden. Og gå fra et parti til et andet, eller lignende også sådan set. Eller for os, der måske voksede op og tænkte, Star Wars er det fede, men Star Trek er noget lort, og pludselig finder man ud af, at Star Trek er meget bedre end Star Wars. Og man, alt den tid har man bare været gal på den, og set den her børneserie, hvor man kunne have set Star Trek, og forstået, hvordan hele verden hang sig. Okay, jeg skal nok lade. Altså, det er nogle af de her ting, vi dykker ned i den her bog, og jeg kan jo kun anbefale alle at købe den. Udkommer på mandag, koster en formue. Men så er jeg endelig løs. Og nu skal I så møde 2 mennesker, som har været med til at starte den her forening op, Eftertro. Og de har ikke bare gjort det af samme grund, som jeg har, hvor jeg tænkte, det skal ske, og vi har brug for noget til. De har også haft et personligt motiv, og har en personlig historie at fortælle. Så giv en stor hånd til Maria Brock og Simon Nielsen Ørgaard. Og den her gang bliver jeg også på scenen. Hej, Roskilde! Hej, hvor er I mange derude? Det var mig, der er hende, der er her hver gang. Jeg hedder Maria Brock. Og lige kort af mig, så er jeg religionsvidenskabsstuderende uden på Københavns Universitet. Og jeg er, som Anders nævnte, en af dem, som har været med i Eftertro fra begyndelsen. Og så har jeg en religiøs baggrund, som er, jeg er født og opvokset ind i Mormonkirken, og har været der i nogle år, indtil jeg var en 14 år og begyndte at svæve ud af det, og forlod Mormonkirken, da jeg var 16 år helt.
Men så i stedet for at finde ud af, at så var det bare ikke noget for mig, så havde jeg stadigvæk et verdensbillede, som gjorde, at en verden uden Gud, det fandtes ikke for mig overhovedet. Altså den tanke havde ikke strejfet mig en eneste gang. Så jeg går ud og møder verden, og møder også en mand, som tilfældigvis er muslim. Og så tænker jeg, at det prøver vi også. fordi jeg kendte det der system. Og det var egentlig lidt sådan min opfattelse, min overordnede opfattelse af religion, var, at det var, at det var den her pakke, som du skrev under på. Der var nogle gode ting, der var også nogle dårlige ting, men generelt så var det noget, man skulle vedkende sig på den ene eller den anden måde, når man nu ikke kunne komme udenom, at Gud han var der. Så jeg hopper fra mormonpakken over i muslimpakken, og så er jeg muslim i 7 år. Og det, der er sket i mellemtiden på de 7 år, det er, at jeg har fået 2 børn. Og lige pludselig så står jeg så og finder ud af, at de negative ting af pakken, at konsekvenserne, det kommer lige pludselig kun til at påvirke mig. Det har også nogle konsekvenser for mine børn. Og så er det der, at jeg tænker, at så kan jeg ikke stå indenfor, at man bare skriver under på en pakke. Og så er det faktisk der, at jeg begynder at gøre mig nogle tanker om, at ham der Gud, ham behøver man måske ikke at søge. Måske behøver man ikke at vedkende sig noget som helst i virkeligheden. Og så holder jeg op med at tro. Altså, det er ikke bare kommet sådan der. Men jeg holder så småt op med at tro, men det er ikke noget, jeg rigtig beskæftiger mig med som sådan. Jeg er lige pludselig mor og alene og går og har med det at gøre. Men så går der nogle år, og så til en fest, så møder jeg en fyr, som siger, at han er i gang med at starte en forening, hvor de har en masse mennesker, som er ligesom mig. Og også nogen, som slet ikke er ligesom mig. Men vi er i hvert fald, der er i hvert fald nogen med religiøs baggrund også. Og jeg synes, det lyder som et rigtig godt projekt, og vil gerne være en del af det. Fordi en af de ting, der også er ved at forlade en tro, nu får jeg det også, når man ramser det op, så lyder det meget let, men det har jo også nogle konsekvenser. Som mormon, så har du en evig familie, altså for evigt og evigt og evigt. Det betyder, at I bor oppe i et hus, når I dør sammen. Så jo, det har jeg troet på. Så da jeg skal til at vælge mormonkirken fra, så er jeg jo også bange for, hvad det har konsekvenser for ikke bare mig selv, men også min familie, som selvom jeg ikke tror på huset, så tror de stadigvæk på huset. Så jeg ved jo, at det kommer til at have nogle konsekvenser for vores familiestruktur, og hvor grælde de konsekvenser kommer til at blive, det ved jeg jo så ikke, før da jeg tager valget. Nu kan jeg så sige fra min side, at der var det relativt positivt. Jeg er stadigvæk venner med min familie, vi ses. Men det har da givet os nogle udfordringer, i og med, at det netop er en ny familiestruktur. Hele vores familie var bundet op på en tro, og den blev hævet væk under os, da det var, at jeg valgte at forlade mormonkirken. Så der er nogle problematikker, og der havde jeg da gerne haft nogen, som havde forstået det, da jeg var 16 år gammel. Og det er jo blandt andet derfor, at jeg synes, at eftertro er et så godt et projekt, som det er. Fordi vi er jo en rådgivningscentral, en kaffeklub til tider, hvor man kan komme og anonymt snakke med nogle af os, som kan sætte os ind i den ensomhed og nogle af de problematikker, der kan være omkring det at skulle eller stå til at kunne miste din familie, stå til at miste dine venner, og i det hele taget være i en situation, hvor der ikke rigtig er nogen på den ene eller på den anden side, som forstår den problematik, som du står i. Dem udefra kan jo også godt have tendens til så at udskamme din religiøse fortid, og det har jeg haft problemer med, fordi det er trods alt stadigvæk min familie og mine venner. Jeg har ikke lyst til, at nogen andre skal bashe dem. Altså, så så på den måde, så synes jeg, at
at eftertro havde været rigtig fedt at have, da jeg var 16 år gammel, og gerne ville have nogen, som kunne se, se os i midten. Men som sagt, så var der også nogle andre i foreningen, blandt andet Simon. De er åbenbart helt forskellige. Det er meget ens. Jamen, der, for et par år siden mødte jeg Anders på fundet vis, som spurgte mig om det her projekt. Og der var jeg lige gået i radioen og havde fortalt, at jeg synes, min opvækst i Jehovas Vidner var noget, jeg ikke kunne bruge til noget. Og jeg ville gerne advare alle andre, der var låst fast i et eller andet, der minder om det samme. Om at de ikke skulle spille lige så meget tid, som jeg har gjort. Fordi sådan helt kort fortalt. Altså, jeg er født og opvokset i Jehovas Vidner. Og jeg tror, jeg er omkring 8 år, når jeg sådan kan kortlægge, hvornår jeg først begynder at tvivle på noget. Fordi der er noget ude i virkeligheden, der ikke stemmer overens med det, jeg har lært. Og jeg tror, det er en proces, hvor jeg til sidst ender med at blive fuldstændig sådan kulslået ateist. Der går nok 30 år. Og det er lang tid at spille af sit liv på et fatamorgana, eller et fantasiliv, eller en løgn, eller en anden dimension, eller whatever. Så jeg stod der som 45-årig, var gået i radioen, og ganske som forudset, så blev jeg udstødt af Jehovas Vidner. De har sådan ret hård konsekvens. Men altså, muslimerne nogle gange, så jeg tror, at nogle af dem bliver slået ihjel, faktisk. Men altså, de har ikke en egentlig udstødelsesdoktrin. Men det har i Jehovas Vidner, altså. Det skal jeg lige så sige. Det flatlinede fuldstændig til familie og venner. Og her halvandet år efter, kan jeg mærke, at det er noget, der stadigvæk grinder. Fordi jeg også er vred over, at de ikke vil høre, hvorfor jeg har gjort, som jeg har gjort. De er fuldstændig uinteresserede i det. Altså, jeg kommer fra en fundamentalistisk baggrund. Jeg har været fundamentalist. Min hjerne er, der er to ledninger til fundamentalisme. Så derfor forstår jeg folk, der tænker sådan. Men lang historie kort. Anders han spurgte, er du interesseret i noget, vi kalder eftertro? Vi ved ikke helt, hvad det er endnu, men hvad siger du? Og jeg tænkte, er der nogen, der gider at interessere sig for det og sådan noget? Men hvorfor ikke? Og det har været en rejse inden for et års tid, så fik vi lanceret foreningen, og den har kørt et års tid nu med de her kaffemøder primært. Vi brugte lang tid også på at diskutere rådgivning og hvad skal man gøre osv., men det er ikke det, folk har brugt mest, det har været kaffemøder, hvor vi mødes en gang om måneden i København og en gang om måneden i Aarhus. Og ganske stille og roligt kommer der flere til. Altså alle de der 7 møder, vi har haft nu, 7-8 møder i København, er der kommet nye ansigter til hver gang, 1 eller 2 eller 3. Og der er flere, der skriver til os. Der er også nogen, der skriver til os og ikke tør komme. Men man skal tænke på, at det er meget sårbare mennesker, vi har med at gøre. Det er folk, der er, de er ensomme. Det er en meget, meget ensom proces. Og da jeg havde været i det der famøse radioprogram på 24/7, der blev jeg ligesom skudt ud i, hvad der står på den gamle plakat til den der alien, nu hvor vi er i science fiction universet i Europa, kan ingen høre dig skrige, altså, man er virkelig alene, altså, det var virkelig ensomt. Så du er meget ensom, du er sårbar, nogle er depressive, nogle er i eksistentiel krise, fordi de er bange for, altså, man skal jo ligesom danse et helt nyt verdensbillede. Og man skal måske vende sig til en tanke om, at man måske faktisk skal dø. I 2017 er der nogle mennesker, der tror, at de aldrig skal dø. Jeg fik en aha-oplevelse efter 2000, hvor det gik op for mig sådan, hey, hvis det her ikke er rigtigt, så bliver jeg jo gammel, og så skal jeg jo dø. Og jeg var endda sådan rimelig veluddannet. Så det siger noget om, hvor stærke kræfter man er op imod. Og i den proces er man både meget sårbar og meget alene, og der er også mange, der måske frygter eller kæmper for at bevare de sidste relationer, de måtte have til familie og venner. Og her er eftertro, så det, der kommer ind i billedet, i stedet hvor man kan mødes anonymt og tale med andre. Og
jeg tror styrken, den allerstørste styrke ved eftertro, det er, at det tidligere religiøse, som er med i foreningen, og så er det fra alle mulige forskellige religiøsiteter. Altså, Maria er tidligere mormon, jeg er tidligere Jehovas vidne. Vi har eks-muslimer, eks-scientologer, eks-pinsefolk, og dem er der mange afskygninger af, faktisk. Og det med at mødes med folk fra andre, det gør, at folk tør møde op for det første. Jeg ville ikke have noget at gøre med eks-Jehovas vidner, selvom jeg var blevet udstødt, fordi man lærer, at det er bare det værste af det værste. I havde en eks-mormon ting, som bare gik op i hat og briller og fester og farver, ikke? Og sådan. Altså, fordi jeg lavede den. Og eks-muslimer tør ikke snakke med eks-muslimer, fordi altså grundlæggende set ligger det med, at man vil ikke bare bashe sin egen baggrund. Selvom det har man nogle gange også virkelig lyst til, men det vil man ikke. Men når du så mødes i et fællesskab, og du kan tale med en, som kommer fra islam, og så kan man genkende fuldstændig, altså især Jehovas vidner, og det er min egen oplevelse, Jehovas vidner og islam har sindssygt meget til fælles. Så kan man ligesom mærke, altså for det første finder man ud af, jeg er ikke alene, det er ikke mig, der er åndssvag, det er ikke mig, der er noget galt med, som mange tror i den proces, fordi alle de kender, tror på et eller andet, og man tænker, altså er jeg den eneste her, der ikke lige køber den med Eva og slangen der, altså er det mig, der er sindssyg? Så det er den ene ting, at man opdager, at man ikke er alene, men man er heller ikke den eneste religiøsitet, og den eneste religion, hvor det sker for. Altså, det kommer mange forskellige steder fra. Det er en ret stor aha-oplevelse for mange, tror jeg. Så vi vokser stille og roligt. Vi er en håndholdt forening uden penge. Man kan godt blive medlem, og man kan også give donationer eftertro.dk. Og nu har Anders skrevet den her bog her. Props op til Anders for at få ideen og skrive den her bog. Det er sindssygt. Altså, det er det vildeste næsten, at jeg har været så heldig at møde Anders. Det ændrede mit liv simpelthen. Og i dag er jeg faktisk formand for den forening. Det fik jeg helt glemt af. Jeg er formand. Jeg tror det på. Og så vil jeg lige sige, at det ikke er et ateistisk projekt som sådan, og det er også derfor, Anders har trukket sig som formand, for der var ikke kampvalg, lad mig sige sådan. Lad os bare være ærlig, så er jeg sammen. Men det er ikke et ateistisk projekt. Det er ikke vores mål, at når kære muslim, nu skal du se her. Her har jeg brugt med Richard Dawkins, og så kan du, og så skal du også, skal du nok gå i sammen. Altså, vi er ikke missionerende ude i ateisme. Det er simpelthen for at rådgive folk, der er en meget, meget svær proces, som folk i kommuner, eller læger, eller psykologer, eller psykiatrien, måske ikke har, eller helt sikkert ikke har forståelse for. For det er nogle, altså det er meget specielt at tale om de her ting. Og apropos det her med, at vi kommer, og nu skal jeg nok stoppe, fra forskellige regioner. Jeg sammenligner det med altså veteraner, der har været i krig. Det kan godt være, at man så har været på Balkan, og der er en, der har været i Irak eller i Afghanistan. Men de taler sammen på et niveau, vi andre aldrig nogensinde kan være med til, fordi de har oplevet nogle af de samme ting, og de samme dilemmaer, og dramatiske situationer, og psykiske problemer, og hvad det er. Og jeg vil sammenligne eftertro lidt med det. Nogle mennesker, der har været nogle ekstreme kontraster i deres liv, nogen har sagt, faktisk langt de fleste, står i en situation, især muslimer for eksempel, de kan ikke sige til deres nærmeste, selvom de nærmeste jo godt ved det, at de er ateister. Man er simpelthen nødt til at lægge låg på sig selv, og man er nødt til at enten helt at fornægte sig selv og hygle, eller gøre op med hele sit bagland. Og det er svært, fordi man mister hele sin historie. Jeg er 45 år, og jeg har mistet samtlige venner og familie, jeg har min søn, som stadig er sammen med mig. Jeg taler lidt med min datter engang med. Men ellers, så er alt fuldstændig væk. Det skal man bare vide, og det er altså enormt ensomt og en svær proces at stå igennem. Og det er noget, vi alle sammen kender. Hvad så?
Ja. Og det er ikke fordi, det skal være mit, altså vores projekt er heller ikke, det skal være synd for os og sådan noget, men det er jo for at hjælpe andre og informere om, jamen altså vi er nogen, der har prøvet det før, og man lander altså sikkert på fødderne. Du kan ikke se, hvor du lander, der er lidt tåget, men at vi står lige her og griber dig. Så det er meningen med eftertro. Nej, igen, din kommentar. Jeg sad og så nogle videoer om nordkoreanske afhopper, ikke? Mm-hmm. Det minder meget om det. De lander alle mulige forskellige steder i Sydkorea. Og der er ikke rigtig nogen, der forstår dem. Og nogle af dem tænker, hvordan kan I have været? Altså, hvordan kan I have troet alle de her ting? Hvordan kan I have... Der var en anden, der sagde, at han vidste ikke, da han var dreng, hvordan det amerikanske flag så ud. Ikke? Mm. Og lige præcis med Jehovas vidner, synes jeg, er noget af det frygteligste er det der med, at man ikke får lov at læse videre. Eller, altså, man bliver stoppet for information. Og altså, så jeg synes, det jeg kan godt lide din krigsanalogi, men hvis man skulle sige, så er det sådan nogle afhopper, dem der, der skal hjælpes til at forstå, at samfundet er ikke forstående. Ja, hvad hedder det? Sådan er det ikke. Men I melder jer altså ind i, I melder jer ikke ud af en stamme. I melder jer ind af den største stamme. Det er de små stammer, I melder jer ud af. Det er jo lidt det, der er problemet at forstå, at man melder sig ind i menneskeheden, når man melder sig ud af de små religioner. Ikke? Altså, den er spot on, den der. Og jeg har selv samlet, jeg har læst en bog om en mand, der flygtede fra Nordkorea. Han var vokset op i en arbejdslejr inde i Nordkorea. Ja. Han kendte ikke noget til Nordkorea. Han vidste ikke om, hvad der var udenfor. Altså, det er det tætteste, der kommer på et menneske, der kommer ud fra det ydre rum. Ja. Og det er faktisk lidt den ting. Og det er for at altså, når folk i dag taler den politiske debat om religion, og så er det bare sådan noget, men der er muslimerne, de er jo kulturmuslimer, ligesom vi kulturkristne. Gud, ej! Og folk sidder og taler på forskellige niveauer, de aner ikke, hvad de snakker om i virkeligheden. Altså, det forekommer det i hvert fald ikke, at de gør for sådan en som mig. Så det der med, at de ikke forstår hinanden, det er fuldstændig rigtigt. Og det er også derfor, jeg sagde, at det er et informationsprojekt, ikke? Fordi jeg har stadig nogle venner, som har hørt på mig flere år, ikke? Og jeg er udstødt og sådan noget, og så pludselig siger de, jamen, ser du så ikke? Nej, altså, det gør jeg ikke. Jeg ser ikke. Jamen, er det sådan, det er? Ja, det er sådan, det er. Hvad går det efter? Altså, og det er simpelthen svært for folk at forstå. Og det må man jo bare kende, og det kan jeg godt forstå også, når jeg står ude på den anden side, ikke? Nu virker det sådan for jer, at det har været en rigtig lang proces at komme til, hvor jeg er nu. Kender I nogen, som også er medlem af foreningen, der har prøvet, at det har været sådan en særskilt begivenhed, der har ændret hele deres opfattelse af religion? Der sidder en her i dag, som bare tog en beslutning, da han var 21 år gammel, og så holdt han den sidste afsluttende bøn i Jehovas Vidners Rigsal, så holdt han lige et møde med det bagefter og sagde, I skal ikke regne med mig mere, cut. Ud, ikke? 21 år gammel mand. Det er super fedt. Det er Jacob, der har siddet i hernede. Han er også med i progressivt. Og det ville jeg jo ønske, jeg havde gjort, for jeg havde selv samme fornemmelse. Men jeg var altså for autoritetstro, og jeg var for bange, og jeg havde læst mere end Jacob, så jeg troede mere på det. Den fejl begik jeg. Og det er det, jeg prøvede på sådan at... Jeg havde sådan en strusen i, altså, du ved, det stikker hovedet i busken og sådan slip udenom. Det skal nok løse sig. Jeg sad jo så selvfølgelig også fået børn og var blevet gift og alle de der ting, ikke? Men jeg skulle have hævet plasteret af med det samme, ikke? Jeg har sådan været 30 år om at trække det, ikke? Det er en Brazilian wax, der ved noget. Og med de ord. Tusind tak for det, Simon. Så lige inden pausen nævner jeg altså to vigtige datoer her i maj. Den 15. hvor bogen udkommer, og den 27. hvor Michael Shermer kommer og taler på Krudttønden. Det skal I endelig bemærke. Edu, jeg kan godt se, du har fingeren op, men jeg tænker, at jeg bare sender Simon og Maria ned til dig. Så er det meget nemmere, og så kan alle nå i baren og ud og ryge osv. Så ses vi her igen om 13 minutter til stand-up med Jakob Svendsen. Tak for nu!